Det enkelte erhverv nyder godt af monopol på en bestemt vare, der produceres. Det laver også arbejdspladser i det givne samfund, men om monopol er godt for en nation, er ikke sikkert. Hvert individ stræber efter at udnytte sin kapital på bedste vis, ikke for landets, men det leder ham naturligt til en fordelagtig situation for samfundet. Nye liberalister vandt mange sejre i 1846, hvor tolden blev afskaffet på mange varer, så import og eksport blev mere profitabelt, med undtagelsen af eksport til engelske kolonier. Korn blev en vare, der var mindre konkurrencedygtig, da told og afgiften tidligere havde sikret engelske bønder, men nu var blevet afskaffet. Adam Smith satte meget vægt på de naturlige rettigheder, som er hovedtanken i det individualistiske menneskesyn, at det enkelte menneske har en række naturlige rettigheder, f.eks. retten til liv, frihed og ejendom, som det blandt andet ifølge Locke er fællesskabet konkret statens opgave at respektere og beskytte. Adam Smith viste, at der fandtes utallige indgreb i friheden, der i hvert fald ikke kunne begrundes med henvisning til deres betydning for velstandsudviklingen. Snarere tværtimod.